faktisk et par kampe nede i Tyskland. Ja. Det er sådan lidt betingelserne for din karriere generelt, er det ikke? Ja, ja. Hvordan er det? Det er meget mere professionel opsæt her, og det er meget nemmere at gøre tingene meget mere. Altså, jeg har skulle fokusere på boks den her gang. I Tyskland skulle jeg fokusere på alle andre ting, og det gør tingene meget nemmere. Og endelig, altså, jeg har selv skabt min karriere, og jeg har egentlig ikke fået noget hjælp fra nogen, og nu står jeg her til 6. proffskamp med Sauland. Altså, jeg er ikke på kontrakt endnu, men altså, jeg har fået en chance at komme ind og vise, hvad jeg kan. Vi har hentet store sanger ind fra udlandet, fra London, hvad hedder det, som er bosat i København, som kommer og synger. Vi har solgt stort set alle VIP-billetter fra mit personlige salg af. Så jeg har stort publikum med mig, både fra Sjælland, men også her fra Midtjylland og Jylland og Sydjylland, som er spredt ud. Så jeg regner med selvfølgelig med at vise, hvad jeg kan. Så jeg var altså aftalt bare 6 omgange, men nu skal vi kun boxe 4. Hvad hedder det? Og det er super fint, så det betyder, at jeg er super form, og jeg glæder mig bare til at give den gas. Altså, det bliver ikke en nem opgave for ham, for jeg kommer lidt fysisk stærkere end han gør. Og det vil jeg synes, som vi får det. Men altså, jeg vil gerne vise Sauland og vise dem, at der er en grund til stadigvæk at satse på det danske marked, selvom folk de skriver alle mulige på line, og der nok er out, at nu smutter Sauland snart fra Danmark, og der er ikke mere at satse på. Jamen, vi viser dem, at der er noget at satse på. Altså, vi giver dem et godt show i morgen, og vi giver dem nogle gode boxing, og så kan de måske skifte mening om et par gange, når vi har boxet, og så viser vi dem. Om du skal møde det her, sådan som jeg har forstået det, så er det faktisk en bror til ham, du mødte i Hamburg. Ja, jeg tæskede hans lillebror sidste gang, ikke? Er det samme type? Hvad hedder det? Han er lidt bedre end storebroren her, eller en lillebror, han har så hørt. De har lavet lidt sjov, men det vil være lidt personlig hævn på det og så videre. Altså, det vil jeg gerne se frem til. Hvad hedder det? Jeg brækkede min højre hånd sidste gang på en storebrors pande. Hvad hedder det? Så jeg regnede med at ramme ham med den samme høje, som jeg gjorde for min bror. Så det bliver super spændende. Altså, jeg glæder mig til at vise den. Hvad hedder det? Jeg glæder mig til at se, hvad der er, han gerne vil give tilbage personligt.